Mandag den 8. juni 1863 indrykkede guldsmed N. Dreyer en annonce i Svendborg Tidende og indkalder til stiftende generalforsamling i en riffelskytteforening. Han samledes her, hvor rådhuset lå i 1863, lørdag den 13. juni kl. 7 for at vælge den første bestyrelse. Billedet er fra 1830. Rådhuset ligger på torvet foran den nuværende indgang til Ramsherred. Til venstre for rådhuset ses portåbningen til det senere så kendte værtshus Pløssen. Dette billede fra midten af 1800-tallet giver et bedre indtryk af, hvordan rådhuset så ud. Vi har igen porten til Pløssen til venstre, og bygningen i forgrunden til højre er hjørnet af Torvecafé. Man har indtryk af en lidt slidt bygning, og den blev der også revet ned i 1880'erne, og rådhuset erstattede tinghuset i Tinghusgade. Men der kom tilstrækkeligt mange til den stiftende generalforsamling, så allerede dagen efter, søndag den 14. juni, indrykkede bestyrelsen N. Dreyer, E. Kruse og N. Bøgh en annonce, at medlemmer skal møde om onsdagen, også i rådhuset, for at påbegynde våbenøvelser. Der har sikkert været tale om besigtigelse af rifler og andet. For fredag den 19. juni blev der igen indrykket annonce, og medlemmerne kaldes til den første skydning i grusgraven ved indgangen til Caroline Amalie Lund. Bemærk tidspunktet kl. 5:30. Man kunne komme ud af fjerne dengang. Sådan så grusgraven ved Caroline Amalie Lund ud i midten af det 19. århundrede. Grusgraven lå, hvor det nuværende plejehjem Caroline Amalie Lund ligger, og grusgraven tjente som skydebane for skytteforeningen frem til 1890. I 1890 flyttede man til en ny skydebane ved Pilegårdsvej, som ses på dette kort fra ca. 1909. Banen har formentlig ligget her, hvor husene på Pilegårdsvej ligger nu. Disse huse er bygget i 1918. Man kan se stigningen i vejforløbet, som formentlig leder op mod det, der har været bagvolden i sin tid. Og det grå hus her ligger sikkert, hvor voldens forside har været, og det røde hus bagved ligger så meget højere, at det antageligt ligger på voldens krone. Billedet er taget hen af Skyttevej, der har fået sit navn efter den sti, som skytterne fulgte på vej til skydebanen. Man blev her på denne bane, indtil man ca. år 1900 flyttede til en bane ved Hellegårdsvej. Der er ingen billeder fra denne skydebane, men omtrent de samme arealer blev i 1994 benyttet som midlertidig bane til 25 meter og 50 meter skydningerne ved landstævnet i Svendborg. Her er luftfoto ved anlægget af banerne. Søndag den 2. maj 1909 afholdt man åbningsskydning på en nyanlagt bane på Tinggårdens jorder bag ved Ovinehøj. Man har skudt mod nord, mod Margrethelundsskoven og Græsholmeskoven, og politimesteren forlangte denne annonce indsat i Svendborg Avis. Sikkerhedskravene i dag er noget større. Svendborg Skyttekreds holdt til på skydebanen ved Ovinehøj indtil 1948, men vi ved ikke så meget om vores historie der, dels fordi en del af foreningens protokoller er bortkommet i forbindelse med et formandsskifte engang i midten af 1900-tallet, dels fordi skyttekredsens klubhus på banen ved Ovinehøj brændte under krigen. Vi ved ikke engang helt præcist, hvor banen lå. Dette billede af formanden fra 1927 er sikkert det eneste, der eksisterer fra Ovinehøjbanen, og det eneste, der blev reddet ved branden, var resterne af skyttekredsens fane. I 1948 købte skyttekredsen et areal med Margrethelundsskoven og indrettede 200 meter skydebane og senere 50 meter bane på Rødledsvej. Her dyrkede medlemmerne i mange år deres idræt, og mange stævner er blevet afviklet, mange sæsonåbninger markeret. Billedet fra september 1959 er fra en sæsonafslutning, og dette er fra åbningen den første søndag i maj 1970. I starten var der kun anlagt en 200 meter bane, men i 1974 blev der anlagt en 50 meter bane. Her er et billede af banen fra åbningen, og her er det nye anlæg set fra adgangsvej. Desværre betød anlægget af Ring Nord, at 200 meter banen af sikkerhedsmæssige grunde måtte lukkes. I stedet blev der anlagt en 25 meter pistolbane. I dag ser der sådan ud på Rødledsvej.
I 2002 fraflyttede Svendborg Skyttekreds skydebanerne på Rødledsvej. I 1994 blev der afholdt landsstævne i Svendborg. Skytterne fra Svendborg Skyttekreds var blandt de mest aktive hjælpere ved afviklingen af landsstævnets skydninger. 25 meter og 50 meter skydningerne blev afviklet på et midlertidigt skydeanlæg ved Hellegårdsvej, og det var aftalen af materialerne fra de midlertidige baner skulle overdrage Svendborg Skyttekreds, og der skulle indrettes et nyt skyttecenter i Røskebølle. Men det tog lidt tid, så Røskebølle Skyttecenter blev først indviet i 2002. Allerede i 2000 startede Svendborg Skyttekreds skydning på 25 meter og 50 meter banerne i Røskebølle. Skytterne har fra starten skudt med rifler på lang distance, 200 meter og 300 meter, men ammunitionen her er dyr, så man begyndte mange steder at skyde med salonammunition, der er meget billigere. Det gør man typisk på 15 meter og 50 meter baner. Skyttekredsen har helt tilbage fra begyndelsen af 1900-tallet afholdt konkurrencer på salonskydning, men først i 1941 begyndte Svendborg Skyttekreds med 15 meters skydning i Rottefælden. Her fortsatte man indtil 1953, hvor man flyttede til 15 meter baner under navigationsskolen. Der var ingen skydeborde, og planen blev opstillet hver skydeaften. Lokalet tjente flere formål, som det ses her. Men det var et sikringsrum i kælderen uden udsugning. Det er ændret, og billedet fra i dag viser et velistandsat rum, der bruges af de studerende som opholdsrum. Billedet er taget fra det tidligere standpladsområde mod skiveopstillingsområdet. Lokalerne på navigationsskolen var ikke optimale. Der manglede blandt andet udsugning, og i slutningen af 60'erne koblede Svendborg Skyttekreds sig på Svendborg Gymnastikforenings nybygning SG-hallen. Ved at indskyde et beløb til hjælp ved byggeriet, fik man indflydelse på indretningen af det sikringsrum, som skulle bygges i hallen. Lokalerne ligger i kælderen, og selvom skiltene er store, så har SG-hallen haft mange brugere, der ikke har vidst, at der holdt en skytteforening til i kælderen. Ved indvielsen i 1972 var der tale om en helt moderne skydebane. Her billedet fra opholdsrummet ved indvielsen, og her et billede, som opholdsrummet ser ud i dag. Billedet her er fra indvielsen i 1972, taget ud på skydebanen. Lægge mærke til lydisoleringen. Det er opklæbede æggebakker. I dag ser skydebanen sådan ud. Svendborg Skyttekreds har løbende moderniseret banerne med udsugning, bedre lys og støjdæmpning, men man kan ikke ændre på, at de er for små, og at der kun er 210 cm til loftet. De danske skytteforeninger indførte i 1972 pistolskydning i deres skytteprogrammer, og det gjorde man også i Svendborg Skyttekreds. Tankerne i Svendborg Skyttekreds går i jubilæumsåret på, at vi i de kommende år kan få lavet et nyt skyttehus ved idrætsanlægget på Ryttervej, og gerne med facade mod Johannes Jørgensens Vej, hvor denne skal forlænges mod tankefuld udstykning. Her er det vores håb, at vi kan indrette en moderne, indendørs skydebane, og meget gerne et idrætsligt samlingspunkt, sammen med andre foreninger, der ønsker et domicil i tilslutning til Svendborg Kommunes idrætsanlæg.